Vores i rigtig mange versioner, vi kender, det handler jo om, at vi skal grine af den her mand i dametøj. Men 2023, nu hvor den udkommer, der synes jeg ligesom ikke, det er der, vi er nu. Nej. Hej og velkommen ind i Læsehulen. I dag, der skal vi snakke om en af de her bøger, jeg har glædet mig helt absurd meget til, nemlig Malene Sølstens Spåne Vølve. Og øh, det skal jeg gøre sammen med dig, Malene Sølsten, mm. forfatter, som simpelthen er kommet med her i studiet for at snakke om den her spritnye bog, der udkommer lige nu kæmpe tillykke med den, og tak fordi du ville komme. Tusind tak. Det var meget. Hvad, hvad handler den om? Altså, bogen handler om hejt, som er, som er, en vølve. Det er faktisk hende, vi kan se i ret mange versioner her på forsiden. Og Heit hun er sådan en ung pige, der bor altså fra jernalderen, som har nogle evner, og som kan se, hun kan se fortiden og fremtiden og muligheder. Men på det her tidspunkt, der er magi, det er jo ikke noget, vi sådan... Altså, man tænker, det er bare sådan en del af hverdagen, så der er mange, der er synske, eller har overnaturlige evner, og hun synes ikke rigtigt, hun kan bruge det til noget. Men hun finder sig ud af, at hun kan faktisk lave om på begivenhederne. Altså, hun er så dygtig til at fortælle, at det, hun fortæller, det bliver til virkelighed. Og det er der nogle guder, der, eller sådan nogle øh, protoguder, kan man sige, der gerne vil være guder, der finder ud af, at det er ret smart øh, at få hejt til at fortælle om sig. Mm -hmm. Så bogen, den handler i virkeligheden om de her guder, der der manipulerer med hej til at fortælle om sig og fortælle sig frem, f.eks. Odin og, mm. og Loki, som engang var en gud og som gerne vil være en gud igen. Mm. Og hej har jo sit eget projekt, som hun prøver at kæmpe lidt mod guderne, så det er sådan lidt en battle mellem hej og guderne. Ja, så det er i virkeligheden, hvad kan man sige, hele nordisk mytologiske øh, udspring? Ja, det, ja, min version af det. Ja. I hvert fald min fortolkning på det, ja. ja. Altså, ja, da bogen starter, der findes Frick, den gamle hun er jo en elgamle gudinde fra, muligvis fra bronzealderen, ja. som man har troet på før. Og jeg kommer ind i historien, der er sådan omkring 600-700-tallet, tænker jeg, det er, hvor, øh, hvor Odin ikke eksisterer endnu. Og det er så hejt, i min version er det hejt, der fortæller ham frem. Ja. Og skaber ham. Ej, hvor er det spændende. Og hvordan, hvordan er hejt, altså sådan som... Mennesker som type. Ja, ja. Altså hun, hun, hun ud, hvad det, udvikler sig ret meget i løbet af bøgerne. Hun starter jo med at være under hun virkelig i den ja. grad, fordi hun er fattig og øh, forarmet og, øh, og sådan en, folk ikke, altså, nærmest ikke engang gider at snakke til. Og så finder hun jo ud af, at hun har en magt øh, så, og bliver stærk og finder ud af, at hun skal gå imod de her guder. Så mm. hun starter nok med at være en lidt my, øh, ja. underdanig person ja. og, og finder ud af at til sidst, at hun bliver må gå op imod de allerstørste. Det er rigtigt. Mm. Og, og nu, nu viste du selv lige billederne her, for det er jo mm. sådan, at du har ikke bare skrevet den her bog, du har også illustreret den, kalder mm. man det det? Ja. ja. Med sådan nogle linoleumstryk? Ja. ja. Vil du ikke fortælle lidt om den proces? Jo, altså jeg har ikke, jeg har, det, det er cirka et år siden, jeg startede, og jeg havde sådan en idé om, at jeg ville virkelig godt kunne lide at lave linoleumstryk, mm. men jeg tror ikke, jeg havde ikke tænkt, at jeg skulle illustrere nogle bøger eller noget som helst, mm. det var sådan rent rent personlig projekt. Øh, og jeg startede en workshop-række, og, øh, og jeg, min lærer, der, ham der, der kørte de der workshops, han sagde, at der er altid en på holdet, der bliver bidt af det. Altså, at de her folk synes, det er sjovt og hyggeligt, og så går de hjem og tænker ikke over det. Og så siger han, at der er altid en. Ja. Og jeg blev fuldstændig bidt. Altså, der var linoleum overalt derhjemme, og jeg sad og snittet, og min mand kunne ikke være nogen steder, fordi jeg var fyldt det hele med min linoliumstryk. Ja. Øhm, og så, så fik jeg den her. Altså, fordi jeg var jo i gang med at skrive på Spårende Vølve. Og jeg skulle øve mig på at lave linoleumstryk, og så tænkte jeg, at det er egentlig meget godt at have et projekt at illustrere, i stedet for at jeg bare randomly sådan laver illustrationer her og der, mens jeg øver mig på linoleum. Ja. Øhm, og så blev det så faktisk, at jeg lavede de her tryk. Altså ligesom lavede til, til de historier samtidig med, at jeg skrev. Dem. Så de er faktisk blevet til sammen. De er fuldstændig sammen, og der er også nogle gange ting, der jeg har fået idéer til bøgerne, ja. fordi jeg har lavet et tryk, hvor jeg tænkte, Gud, det passer jo. Øh, så der er ting, der er blevet skrevet ind i bogen, fordi jeg har lavet et tryk, der passer til det. Øhm, og så var jeg lidt stolt og postede dem på Instagram, og de ja. så øh, forladet og, og spurgte, om jeg ikke havde lyst til. Jeg sagde, er det bare os, eller er det egentlig den bog, du, du er i gang med at skrive? Det var det jo. Ja, det var så det sagde altså. jeg, ja, det, det kunne da være meget sjovt. Det er tænkt sådan lidt pibi øh, ja, ja. det, det har jeg aldrig prøvet, det kan jeg nok godt jeg. Ej. Og vi har jo faktisk nogle af originalerne ja. liggende her. Jeg kunne godt tænke mig at, at hive fat i nogle af dem, mm. fordi altså, de er så flotte, men der er jo forskellige. Den her mm. og dem her vil jeg gerne... Det kan være, altså jeg tør næsten ikke, må man tage dem ud her? Ja, ja. Vil du ikke fortælle lidt om de her to? Ja, men altså, det her, det er jo to skeder. Øh, og tandgnist, det, ja. hedder. Øhm, og jeg øh, har jo arbejdet rigtig meget med den her karakter -tor, som startede i min første version af med at være sådan en meget klassisk Thor, sådan en lidt øh, brutal, lidt bøvede type. Som, man, som, som man jeg faktisk var rigtig træt af, ja, og jeg synes faktisk, han var rigtig, rigtig kedelig og rigtig irriterende at skrive. Og så har jeg arbejdet helt vildt meget med ham. Øhm, og endt med at finde ud af, at jeg synes, at Thor er en, øh, en person, der har nogle andre sider af sig, En, en bar. han er også voldelig, mm. og han kan godt lide at slå sig, han kan godt lide at slå ihjel, så det er ikke fordi, de sider ikke er der. Men han vil bare også bare en masse andre ting, og han mm. vil gerne lave teater og, og, være vild, og han drikker meget og fester meget. Han er sådan en masse ting og elsker sin, sin kone Sif rigtig højt. Ja. Og jeg startede med at lave det her linoleumstryk i sort, sådan meget klassisk testosteronagtigt med ja. de her handgider og eller gedebukke er det jo og så sort og så videre og så fandt jeg på at lave det i pink ja. og så var jeg bare sådan, yes, det passer bare så godt til min tur det gør det nemlig. så det blev til den pink de pinke geder ja. ja og det er jo meget sjovt det du siger fordi øh, der er jo mange af de myter fra mm. den nordiske mytologi man kender som optræder i spøgnehvælden mm. men netop også i helt nye klæder mm. så mm. at sige ikke altså, øh, og øh, jeg ved ikke om det er for meget en spoiler at sige for eksempel, den, der hedder Thors Brodefærd, mm. er jo faktisk med. Ja, ja. Men hvor der er der, der er nogle nye nuancer til, ja. til fortællingen. Altså, jeg har prøvet rigtig meget at følge historierne, som, som man kender dem. De er jo i ret mange versioner. Vi har jo ikke, altså, de her myter, det er jo ikke noget... Der er jo ikke én bog, hvor de står de helt originale. Der er alle mulige forskellige versioner. Mm. Men mange af dem er der plads til, at man kan godt ligesom sige, nu har jeg et fokus på det her. Mm. Og for eksempel synes jeg, at... To sprudefær i rigtig mange versioner vi kender. Det handler jo om, at vi skal grine af den her mand i dametøj. Ja. Og der synes jeg jo nok, at vi er i. Det var så 22, men 2023 nu, hvor den udkommer. Der synes jeg ligesom ikke det er der vi er nu, Nej. at vi synes det er enormt sjovt med en mand i dametøj. Så det var, det var meget vigtigt for mig med den her myte, ja. at det var ikke pointen, at det var en mand der skulle i dametøj. Men jeg var ret interesseret i, hvorfor er det han skal forklæde sig? Hvad er det hans projekt der hvorfor overhovedet? Så, så det, på den måde er den skrev om, så, ja. der har jeg prøvet at tage nogle af de der. Uh, biases, som, som vi alle sammen har, og som jeg ikke engang er helt sikker på, om det stammer fra hjernen. Altså, jeg tror ja. ikke det, nødvendigvis, det stammer fra de oprindelige myter. Jeg tror, det der med at grine af to i dag med det, det er kan noget, der er kommet meget senere. Ja. Ja. Helt op i 70'erne. Altså. Ja, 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 præcis. Men det giver jo også nogle nuancer til, altså man forstår jo Thors karakter på en helt anden måde mm. lige pludselig, fordi at han også begynder at udtrykke ønsker om, mm. om at kunne gå andre veje. Mm. Øhm, og på den måde så reframer du også lidt, øh, lidt SIF. Ja i din fortælling ja. her. Vil du ikke også fortælle lidt om det? Jo, men det er fordi at jeg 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 hørte sådan et uh, foredrag på uh, på YouTube faktisk af sådan en uh, en professor uh, i nordisk mytologi, som i en lidt bibemærkning, hun uh, er sådan en der oversætter ret meget de her forskellige oldnordiske ord og navne, og der siger hun bare Sif, uh, det betyder den lysende. Så vi tænker at det betyder lyn. Og så var jeg sådan, nej. Det betyder, det, det betyder jo at de er lyn og torden. Ja. Altså at Thor og Sif er lyn og torden. Ja. Og de kan ikke eksistere uden hinanden. Og så får Sif lige pludselig en helt anden position. Mere, man meget mere ligestillet. Meget mere ligestillet, ja. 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 Altså, øh, og hun er også en, en bask figur i min i min version, som Thor slet ikke kan undvære. Nej. Og han siger, at det dur jo ikke. Jeg kan jo ikke bare være tårten. Altså, Nej. Der skal jo også være lyn. Så jeg har helt skrevet det ud, det der med Sif, der er ked af, at hendes hår blevet klippet af. Og alt det der kedelige noget. Altså, at Sif er en øh, hun er lyn simpelthen, der er så er blevet til en gudinde. Ja. Øh, og er rigtig meget i fare for at dø, hvis ikke hvis ikke tror at få lov at køre rundt op på himlen og tårtene, ja. fordi ellers så, så dør lynen. Fordi de hænger sammen. Ja. Så det, kunne, det er hans projekt, altså, så han bliver jo nødt til at tage afsted og få mjølner tilbage, så han kan tårtene, så han kan Og så lige pludselig så har man en historie, ja. man kender, som er noget helt andet. Ja. Æm, nu sidder jeg også med hejt her. Mm. Er det, var det det første tryk, du lavede? Nej, nej, overhovedet ikke. Hejt har jeg let efter i, jeg ved ikke, altså virkelig, jeg har lavet rigtig mange versioner ja. af øh, nogen, jeg troede var Heidt. Og så har jeg bare tænkt, nej, det er ikke hejt. Og så har jeg lavet en ny, og så nej, det var ikke hejt. Og så altså lige pludselig så dukkede hun og op. Og så hun op. Altså, ja. jeg, jeg bruger rigtig meget sådan nogle vintage fotos som oplæg. Øh, rigtig meget, altså det er sådan ligesom tegnet efter øh, tegninger. Jeg har ikke lyst til at tage levende personer eller kendte personer, eller sådan, så skal de i hvert fald, så skal man have tilladelse til det. Men sådan nogle gamle, gamle vintage fotos, hvor man ikke engang ved, hvem de er, dem ja. kan man godt bruge. Og det, det er faktisk sådan et øh, forbryderbillede nej. fra et kvindefængsel øh, fra 30'erne, tror jeg. Af den her kvinde her. Og hun er bare sur. Hun er virkelig pest. altså Jeg elsker det foto. Og hun er virkelig, virkelig vred. Så jeg tog det foto. Jeg synes, det var så stærkt. Så det er faktisk hendes ansigt. Og så har jeg så selv lavet noget andet. Altså hendes tøj er blot sådan noget. Og da jeg så trykkede det, så var jeg sådan, Gud, det er hejt. Ja. Og det var faktisk først derfor. jeg tror egentlig bare, jeg lavede det, fordi jeg synes, det var et flot billede. Ja. Og så var, altså da det så kom frem, så er jeg sådan, nu er jeg slet ikke tvivl, det er. Har det sigt? så gået ind og påvirket teksten om Heidt bagefter? Altså, ikke, jeg ved ikke, om det har påvirket teksten, men det har, det har gjort, at jeg har ligesom, jeg kender hende bedre. Nu ved jeg, hvordan hun ser ud. Det har jeg aldrig vist med nogle af mine andre karakterer. Nej. Dem har jeg bare skulle sådan beskrive verbalt. Øhm, men men hej, faktisk ved jeg faktisk nu, hvordan hun ser ud. Og hun står for det. Mm. Jeg får lyst til, nu har vi jo været inde på Tor, og det er jo Heids fortælling, det her, men du griber jo fat i mange af de her jamen, kendte mm. øh, figurer, og, og, udover Tor, Odin, så Freja måske en af dem, mm. man sådan har aller, aller øh, mest øh, kendskab mm. og omkring. Jeg kunne også godt tænke mig lige at snakke lidt om hende, og også hendes relation til Heid, ja. fordi jeg oplevede Freja, jeg har været så heldig at læse den, ja. som en helt anden. Mm. Jamen det er hun jo også, og det er jo fordi, at den Freja, vi kender, det er jo kun den, jeg er ikke engang, ikke engang den halve Freja, hun er den en tiende del af, af den rigtige Freja, sådan som jeg forstår det. Altså, og det er ikke noget, jeg finder på, det er, det er rigtigt fra de arkeologiske og historiske kilder. Der er den oprindelige Freja, og den her øh, store gudinde, som havde rigtig, rigtig mange forskellige navne, blandt andet jer, men hun hed Mardol og hun og alle mulige ting. Øhm, hun var jo en øh, dødsgudinde og en sexgudinde, og en krigsgudinde, og øh, fertilitet. Jeg ved ikke, kærlighed, det er nok lige at strække en lidt faktisk. Men, men frugtbarhed frugtbarhed i hvert fald, ja. og fertilitet. Øhm, og helt klart, altså drifter, altså sådan, ja. brutal sex. Altså, ja. så, så, øhm, Øhm, og så, så er man senere hen fordi man nok har der er kommet noget kristendom ind over og man har nok haft brug for en anden kvindetype. Øh, og så er hun blevet, så siger man at hun er meget smuk. Det er jo lidt åndfærdigt, fordi alle guderne er smukke, så det, det, altså, hun er jo ikke særlig på den måde, men hun er blevet repræsentanten for at hun er skøn og så hun, øh, repræsenterer hun kærlighed og moderskab. Ja. Og det er ikke noget galt med kærlighed og moderskab. Nej. Det det skal der jo selvfølgelig også være plads til, men faktum er bare at den her gudinde var rigtig rigtig meget mere Altså, hun var ligesom Mange flere et, facetter. Jamen, hun var en kvinde. Hun var en kvinde med ja. alle de sider af en kvinde, som der er. Æ, og så var æ, moderskabet og, og, kærligheden en del af det. Ja. Æ, men jeg vil sige, at den romantiske kærlighed, der er vi jo sådan helt oppe i riddertiden. Altså nærmest, det er jo ikke noget... Jeg, jeg, er ikke helt sikker på, hvor, hvor vigtigt det var i vikingetiden. Nej. Æm, så min frejer, ja, hun er, bliver faktisk øh, stækket altså stikket undervejs. Altså, hun starter som Ja, for da her... vi møder hende, og der har et møder hende, der er hun jo den store guden, gigantisk, ja, og ja. fysisk gigantisk, ja. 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 ikke? Altså, og... Ja, og det er faktisk også noget af det, jeg har læst, altså i noget af de her, øh, hvad hedder det, en artikel, jeg har læst, en, en, en videnskabelig artikel, om at de første beskrivelser, man har af Freja, noget af det, der er skrevet ned, det er faktisk, at hun er enormt stor, ja. altså at hun er fysisk øh, tre gange så stor som et menneske, ja. og hun, også, hun er også gylden, altså hun ja. lyser simpelthen som en guld. Øhm, og fantastisk ja og ja. Ja, meget. meget meget altså moder jord typisk ja. ikke altså, øhm, og hun kommer så i fingrene på øh, på Odin som, som ikke synes han han, prøver, han synes ikke at hun skal battle ham på storhed eller noget Nej. som helst så han øh, han får hende ligesom skredet alt det andet af hende så hun ender med at være sådan lidt en lille en lidt en, gås, en dum gås. og så ja. bliver hun lidt den frejer, som vi kender i dag og som altid har irriteret mig ja. Den, den Freja, vi, altså jeg har læst rigtig meget om Freja, hun har altid irriteret mig lidt sådan dum ja. og jeg tror ikke på det, så jeg, nu prøver jeg på at skrive hende sådan, og så en gang imellem, så er det som om, hun lige husker, at hun var der nye, var et eller, eller, andet. eller andet. Ja. Ja, der var noget andet. For hun har ret stor betydning for hejt, uden ja. selvfølgelig, at vi går, vi går helt ja, ind... Ja, øh, bestemt. Ja, ja. Og, og, og er også en af dem, som, som bliver formativ, kan man sige mm. det? Ja. For hejts udvikling. Ja, helt sikkert, ja. Og også, der hvor hejt, det går op for hejt, hvor farlige de her mænd mandlige guder kan være, mm. øh, at at hun, altså hun også selv kan risikere at miste en hel masse. Så Jeg tror også, at øh, Freja går sådan på sådan et skræmmebillede for hejt. Ja, det kan jeg godt. Det er også så spændende med den her bog, fordi vi har de her myter, som, mm. øh, som, som vi har snakket om, som man måske kender i andre versioner. Mm. Øh, og så har vi jo samtidig hejt historie, og de fletter sig sammen mm. og er umulige at skille fra hinanden. Men det er jo også sådan, at, at når der... Når Heit har, har drømt noget frem, så kan mm. der godt være gået noget tid mm. i Heits verden, ja. som, som så forsvinder. Det tænker jeg også må være ret interessant, at man tager en ja. udvikling af en person, der ligesom mm. har de her black spots. Ja, det var jo fordi, at jeg ville. Jeg ville for det første synes jeg, at det er ret interessant med tidshop. bare. Jeg synes, det var ret interessant, at hun vågner op til noget andet, end hun, hun ligesom går i en trance og fortæller den her historie. Og så er det jo også, øh, fordi jeg skulle have, at Heidt skulle betale en pris. Altså, det, det koster hende virkelig hver gang, at hun handler med ligesom med guderne og, og laver en aftale. Okay, jeg fortæller en historie om dig. Og så vågner hun måske op 50, måske 100 år senere. Og alle de mennesker, hun kendte, de er jo døde undervejs. Altså, ja. øh, så det har virkelig, virkelig en pris for hende, det der med at fortælle sin historie. Og at være magtfuld, det er ikke bare... Nej, det kommer med en meget, meget stor pris. Altså, øhm, og, og hun skal jo ende med at finde ud af, altså, eller skal, skal overveje, er det det værd overhovedet? Mm. Altså. Jamen, det er virkelig interessant... Jeg synes generelt, at du går ind og nuancerer hele den forestilling, man har, også bare om... Ja, hvem er de gode, hvem er de onde? Mm. Jeg synes, Loke-karakteren er også en, som, som, mm. som jeg elskede at følge mm. i den her, fordi han, han er jo i forvejen en kompleks karakter, men mm. han får bare en helt anden dybde mm. på en eller anden måde. Ja, øh, ja. Især måske i, i, i fortællingen om, om Balder, hvor ja. det er der, han er den tydeligste skurk. Ja, ja, og eller ellers, eller hjælper måske. Ja, præcis, altså, altså, Jeg er det. rigtig vild med logisk karakteren men han, han er nu faktisk fed hele vejen igennem. Altså, I alle de versioner, jeg har ja. læst ham i, der er jo rigtig, rigtig mange, Æh, helt tilbage til, til 800-tallet, altså har man skrevet ned omkring Luke, og han har egentlig været fed hele vejen igennem. Det er han fordi, også fordi han, han er så tvetydig, altså, og han er også kønsmæssigt ret tvetydig. Ja. Det er jo ikke sådan, at han tager en kjole på og lader som om han er en dame. Han bliver rent faktisk til en kvinde engang ja. imellem. Så han er meget øh, plastisk, hvis man kan ja. sige det på den måde. Ja. På alle måder, både af sind og af karakter og også af udseende. Der er jo ret mange, Malene, der vi kende dig som forfatter til, til visken". Mm. Hænger den her bog sammen med den? Ja, det er en, det er en Altså, det er en prequel. Meget, meget, meget tidlig prequel. Dem, der har læst Ravnes Visken, de ved, at der er... I, i visken er der en, et spøgelse, der engang imellem dukker op, der hedder hejt, Og hun øh, giver Anne, hovedpersonen i Ravnes Visken, hun giver hende nogle clues og siger, du skal lige gå derover eller læs lige den her, eller læs den her frase. Og ja. det er faktisk Heidt. Ja. Heidt er jo så død i mellemtiden, men øh, er blevet en ånd. Øhm, og så er jeg sådan en hjælper for eksempel på Heid. Og jeg eller for, for Anne. Og jeg kan jo godt lide det der med at skrive spin-offs, det har jeg jo også gjort før. Og tage en karakter og ligesom prøve at udvikle det. Og det er så, det er så spøgelset, der har der fået sin helt egen bog her. Ja. Ja. Og nu hedder den spående Vølve, mm. og der findes jo noget, der hedder Vølvens Spotter. Mm. Ja, men det kommer fra et, det første strofe i, i Vølvens Spotter, der ja. faktisk starter Hejt hun hed. Altså hejt er en rigtig karakter fra ja. øh, det oldnordiske digt, som er nedskrevet, altså det er jo nedskrevet noget, I Sturlandsen ved, ved årtusindskiftet, cirka 1200-tallet, tror jeg faktisk er skrevet ned. Men det er jo meget, meget ældre. Man tænker at det nok, det er fra 800-tallet eller sådan noget. Så Heidt har været en person, man har, som måske jeg har fundet, måske bare har fortalt om, i, i, altså i over tusind år. Ja. Øhm, og så i det her, den strofe her, der starter med Heidt, hun hed, der er også Spående Vølve, det er, altså, hvor hun bliver beskrevet. Ja. Og så tog jeg så den, fordi jeg synes, det var sådan en fin og også mere altså der er mere agens i den i stedet for at hun er det er vilven spotter om så er det ja. sådan lidt mere vilven der bare kigger på en spotter men altså hvor jeg synes at der er lidt mere agens i spående vilven ja. for det, så og hun, det så hun skaber lige, den hun faktisk skaber det, selv, det er Ja. Hendes. Mm, ja. ja. Ej, jeg får sådan helt gået ud. Det er så spændende, synes jeg. Det er... Hvordan har det været at finde på den her bog? Jamen, det har været rigtig, rigtig fedt. Altså, det, er, øh, det, det, startede faktisk med, at, at jeg virkelig gerne ville læse nogle myter, hvor man var lidt mere inde i maven på nogle af de her karakterer, som vi snakkede om før med, med Thor, der er lidt, lidt karikeret eller Freja, der er karikeret. Og jeg lette og jeg lette og, let, og tænkte, de må da findes, og det gør de sikkert også. Det gør, jeg bare ikke kunne finde dem, men jeg kunne ikke finde dem i hvert fald. Og så tænkte jeg, at jeg er jo forfatter, jeg kan jo sådan set bare selv øh, skrive det. Og i starten var det meget sådan famlende og prøvende, øhm, og så, hvor, hvor jeg egentlig bare satte de her myter sammen, hvor det blev lidt en collage bare myter. Og så gik det op for mig, at den her karakter, Heid, som jeg havde med, som jeg kendte ret godt i forvejen, at hun har, det jo, hvor jeg, hun har jo været der. Mm. Øhm, og så, så er hun så kommet på som en ramme for alle de her myter. At det er faktisk hende, der fortæller dem, og man får... Hvis man virkelig kender ravnesvisken rigtig godt, så vil jeg sige, at slutningen af den her bog, det er jo faktisk hele startskuddet til alt, hvad der sker bagefter. Uh, ja. Så den er til fans af Ravnes Ja, altså man kan sagtens læse den, uden at have ja. læst de andre. Men jeg, vil også, jeg er også blevet spurgt om, man, altså man, kan, man kunne godt starte med den der. Ja. Det er en, en, en enkelstående bog. Ja. Øh, den er også skrevet i nutid, for eksempel. Ja. Og det skal jeg ikke helt kunne sige, hvorfor. Det, var bare, det, det, passede bare bedst. Jeg prøvede datid i nutid, prøvede ja. den. Men det er ligesom om, hej, Stemmen var bare lidt anderledes end, ja. end andres. Så, så den, det er ikke en helt en Ravnesvisken-bog på samme måde som de andre op er. Men det er helt sikkert samme univers. Ja. Og der er masser af de samme. Altså, Ud er med, og Freja er med, og Odin. Der er masser af de samme karakterer. Ja. Mimer er rigtig meget med, ja. som også er med i Ravnesvisken. Ja. Hvem mm. håber du læser den? Åh, oh, unge mennesker, tror jeg. Jeg er så bange for, at de her myter bliver glemt. Mm. Altså, og når jeg læser det, vi har. De nyere fortolkninger, hvor vi for eksempel griner enormt meget af to i dametøj, så tror jeg godt, at vi kan have nogle unge mennesker, der tænder helt af. De står ja. helt af. Det synes de bare overhovedet ikke er sjovt. Uh, vi har nogle skønne unge mennesker med nogle lidt andre holdninger, end vi havde, da vi var yngre. Så derfor så er jeg bange for de versioner, der ligger nu, at de kunne, de kunne gøre, at der er nogen, der simpelthen hopper af. Og jeg, jeg er så bange for, de her gamle historier de bliver glemt, fordi jeg synes, de er enormt vigtige. Ja og i virkeligheden har rigtig meget substans i deres originale forming. Ja. Jeg synes i hvert fald, det er enormt inspirerende, det her med, at, at der altid er blevet tolket og formet mm. ja. på, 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 på de her gamle, gamle kernehistorier, som så på en måde kommer til at afspejle ja. deres tid. Ja, ja, fuldstændig. Altså det er jo, øh, om det så har været øh, riddertiden, eller kristendommen, eller romantikken, eller altså hvad der har været. Vi har altid brugt de her myter. Og det, der egentlig er sjovt, det er, at etikken og moralen har ændret sig ret meget undervejs med kvindesynet eller mandesynet, altså bare menneskesynet i det hele taget. Men det, de handler om, det, det har jeg filosoferet ret meget over, det er akkurat de samme ting. Altså det er forholdet mellem forældre og børn. Man er bekymret for sine børn, man er vred på dem, hvis de ikke gør, hvad man synes, de skal, eller opfylder deres roller. Altså øh, magtkampe. Øh, altså al, altså det, det er de samme temaer, som vi i dag går op ja. i, og det siger jo bare, at de her mennesker, der fandt på de her historier, for over 1000 ja. år siden, snart 2000 år siden måske. De har jo gået op i akkurat de samme ting som os. Ja, Ej, det er så spændende. Det vil jeg lade være mm. sidste ord med Jeg synes, det er så fantastisk en bog. Jeg synes, alle burde og skulle læse den, og kæmpe tillykke tak. med den. Og tak fordi du ville komme ind og fortælle om den. Og også tusind tak til jer, fordi I ville se med.